Har du hørt om landet, der hedder Etiopien? Etiopien ligger i Østafrika og er et af de største lande på det afrikanske kontinent. Her bor 109 millioner mennesker. Det er 18 gange så mange mennesker, som der bor i hele Danmark. Er du klar til at besøge Etiopien? Spænd sikkerhedsselen, så tager vi afsted. Vi begynder vores rejse i Etiopiens hovedstad. Den hedder Addis Ababa. På sproget amharisk betyder det den nye blomst. De fleste kalder bare byen for Addis, så det gør vi også fra nu af. Addis er en moderne by med højhuse og smarte butikker. Men der bor også mange familier i byen, som ikke har ret meget. De bor ofte i kvarterer som det her, hvor husene er meget små. Folk må være opfindsomme for at tjene penge. Det kan fx være ved at pudse sko på gaden eller sælge grøntsager på markedet. De unge mænd kan også tjene penge ved at arbejde på det lille savværk, som ligger i kvarteret. Hvert år flytter der mange nye folk til byen. Der bliver også bygget mange nye huse og veje i byen. For flere mennesker betyder også flere biler og busser i trafikken. Addis har også fået et nyt metro, som kører gennem byen på en højbane. En af de mange ting, Addis er kendt for, er den kæmpestore og ret kaotiske markedsplads, som hedder Mercato. Det siges, at Mercato er Afrikas største marked. I den ene ende af markedet kan du købe grøntsager, køkkenting og flotte kjole. Her er et mylder af mennesker. Mange af dem bærer varer frem og tilbage på hovedet. Den anden ende af Mercato er næsten som en kæmpemæssig genbrugsplads. Her tjener folk penge på at samle affald i byen. Det kan både være plastik, metaldåser og gamle bildæk. De skiller også alle tingene ad og renser dem, så de nemmere kan bruges igen. Alt kan sælges og genbruges. Addis ligger i over 2.000 meters højde. Det er lige så højt oppe som toppen af mange bjerge. Det betyder, at klimaet er perfekt til at dyrke roser i. Roser kan godt lide, at det hverken er alt for varmt eller alt for koldt. Derfor ligger der mange blomsterplantager lige uden for Addis. Roserne bliver dyrket i nogle store drivhuse. Når roserne er klar til at blomstre, bliver de skåret af og sendt til pakkehallen på et æsel. Her bliver roserne målt, sorteret og pakket i bundter. På plantagen laver de også tørrede blomster i vilde farver. Først kommer blomsterne i en pakke, hvor de bliver helt hvide. Bagefter bliver de farvet, tørret og pakket i kasser. De laver også dekorationer, som den kvinde er i gang med her. De fleste af roserne bliver solgt til lande i Europa, så måske kommer roserne i dit supermarked herfra. Fra Addis rejser vi nordpå. Vi skal nemlig besøge den store sø, som hedder Tana-søen. Søen er berømt i hele verden. Det er nemlig fra denne sø, at Nilen, der er verdens længste flod, får langt det meste af sit vand. Tana-søen er også et godt sted at tage på opdagelse, hvis man godt kan lide flot natur og spændende dyr. Er du tålmodig, så kan du se flodheste, når solen går ned. Der er også masser af flotte fugle og sjove pelikaner. Floden, der løber her fra vandfaldet, hedder den Blå Nil. Floden løber gennem Etiopien, Sudan og Egypten. Mange millioner mennesker i de lande er afhængige af vandet fra Nilen. De bruger det blandt andet til at vande alle deres marker med. Pelikanerne er altid på jagt efter fisk, så de holder sig gerne tæt på fiskemarkedet eller ved fiskerbådene. Pelikanen er den tungeste fugl i verden, som også kan flyve. De ser ret sjove ud, når de letter og lander. De små både er lavet af en sivplante, der hedder papyrus. Fiskerne har bygget bådene på den samme måde i tusinder af år. Det er ikke nemt at sejle i dem, så det kræver en hel del øvelse at holde balancen. Drengen her lærer både at bygge sivbådene og at fiske fra dem.
Ikke så langt fra søen i en lille landsby er børnene i skole. Skolen er måske ikke så flot som den du går i, men det vigtigste er også, at børnene lærer noget, så de kan få sig en uddannelse og et arbejde senere i livet. Når pigerne har fri fra skole, skal de først gå over et lille bjerg. Og når de kommer hjem, har de en masse pligter. Pigen her skal først ud på marken for at samle kokasser. Måske synes du, det ser lidt ulækkert ud, men faktisk er det ret smart. Når kokasserne er tørret i solen, kan familierne nemlig bruge dem som brænde. Senere skal pigen hente vand sammen med sin søster. Grunden ligger ikke så langt fra huset, men det kræver kræfter at trække vandet op, og dunken er tunge at bære hele vejen hjem bagefter. Tanasøen har mange grønne øer. På flere af dem ligger der gamle kirker og klostre. De fleste etiopiere er nemlig kristne, og det har de været i 1700 år. Derfor er Etiopien et af de ældste kristne lande i verden. Indenfor i kirken på den lille ø er der malerier på væggen. De forestiller begivenheder fra Bibelen. Ved siden af kirken ligger der en lille skole. Her går der kun drenge. De uddanner sig til at blive præster. De er her fra de er omkring 10 år gamle. De bor i de små hytter, og det meste af dagen læser de op fra Bibelen. De skal også lære at skrive på det gamle sprog, som hedder skiet. I Etiopien ligger der mange oldgamle kirker. For eksempel ligger der en kirke i denne kæmpe gilde i bjerget. Den blev bygget for omkring 800 år siden. Helt bagerst i byen er der en lidt uhyggelig gravplads. Her ligger en masse gamle skeletter af munke. I en anden by, der hedder Lalibela, kan du se denne kirke. Kirken i Lalibela er hugget i et stykke direkte ned i klippen. De kristne etiopiere har flere hellige fester hvert år. En af de vigtigste er festivalen Timkat. Timkat betyder dåb. På denne dag i januar fejrer man dengang Jesus blev døbt. Alle er på gaden, og der er masser af optog med musik. Hvis man har lyst, kan man også få sprøjtet helligt vand på sig. Det er vand, som præsterne har velsignet. Fra det grønne højland skal vi rejse mod øst. Fra 2000 meters højde er vi nu kommet helt ned igen, meget tæt på havets overflade. Her kan du opleve en helt anden slags landskab. Vi er i den region i Etiopien, som hedder Afar. Det er et af de varmeste og barskeste steder at bo på jordkloden. I ørkenen er der ikke meget, der kan gro. Kun de allermest hårdføre planter og dyr kan klare sig her. Der bor også mennesker i ørkenen. Mange af dem er nomader. Det vil sige, at de går fra sted til sted for at finde vand og græs til deres husdyr. Kameler, geder og æsler er nomadernes vigtigste dyr. De skal ikke have ret meget at spise og drikke for at kunne overleve. Nomadefamilierne ejer næsten ikke noget, og de bor i runde telte, som de selv har lavet, og som de hurtigt kan tage ned og pakke sammen på kamelerne. Nogle familier slår sig ned et sted i længere tid. Bygger de midlertidige huse af sten og træ. Kvinderne bager fladbrød flere gange om dagen. Det foregår i en jordovn midt i stenørkenen. De fletter også kurve og tæpper, som de sælger på markedet en gang imellem. Børnene passer gedekidene og de små lam, men de kan også godt lide at lege. Drengene øver sig i at gå på hænder og spille fodbold. Pigerne kan spille kalaha eller shibu. Det kan godt regne i Afar-ørkenen, men det er for det meste meget tørt. Derfor skal vandet hentes langvejs fra. Det er pigernes opgave at gå frem og tilbage til vandhullet med æsler og vanddunke.
Klimaforandringerne betyder, at Afar nu ofte er ramt af tørke. Det betyder, at pigerne skal gå endnu længere efter vand, i stedet for at bruge tiden på at blive gode til at læse, skrive og regne. Både Danmark og andre lande hjælper børnene i Etiopien med at få en god skolegang, og pengene fra årets projekt går til at give især pigerne i Afar bedre mulighed for at komme i skole. Blandt andet bygger UNICEF Danmark brønde ved 3 skoler med støtte fra børnenes ulandskalender. Det gør, at pigerne både kan hente vand og så en uddannelse. Som du kan se, er Etiopien et meget spændende land at besøge. Her er både flot og barsk natur, oldgammel religion, store byer og en masse børn, som lever et meget anderledes liv end dit. Velkommen til Etiopien.